Skal man have et godt forhold til kollegaerne? Ja, det synes jeg bestemt, man skal, fordi at, det er dem, man skal omgås med hver dag, og man hjælper hinanden, hvis man nu kommer ud for en situation, man ikke selv kan klare. Hvad synes du, der er det bedste ved det her job? Altså, jeg kan rigtig godt lide den kontakt, man har til beboerne. Det er sådan virkelig spændende, og når det er, at man får et rigtig godt forhold til dem, det er ligesom en ven, faktisk. En rigtig god ven. Blev den personlige pleje hurtigt en del af dit arbejde? Ja, det må man sige, men i starten der var det sådan lidt grænseoverskridende, fordi at det er jo en anden person, man skal omgås med, og man skal lige vende sig til hinanden, men efter noget tid, så blev det faktisk meget hurtigt en del af mit arbejde, så ja. Fortæl, hvad beboerne laver, og hvad I gør for dem. Ja, altså, det starter med, at vi møder fra sådan 7-8 om morgenen. Så går vi lige rundt og tjekker, om beboerne har det godt, og de er glade og sådan, ikke? Så giver vi dem medicin og sørger for, at de lige får tøj på og får noget at spise. Så mødes alle beboerne, og så skal de lige, når klokken den bliver omkring 12, så skal de have mad, frokost. De spiser samlet, for at de ligesom kan få et godt forhold til hinanden på beboerne. Så er det forskelligt, hvad for nogle aktiviteter de forskellige personer laver, men altså noget frisør, noget træning, fysioterapeut. Det er forskelligt fra person til person, men de daglige ting, ja. Så om aftenen, så skal de have mad og medicin, og de spiser samlet og får noget varm mad eller rugbrød eller sådan. Så ja. Og så bliver de lagt i seng.